Okay, nej, det er ikke med dig. Men må jeg ikke hjælpe dig? Det gør jeg lige ved. Det er jo voldtægt. Det er så fulde af det. Åh, det kunne han godt lige se, hun griner også. Se, han gør hænderne op, what the fuck? Fuck, er det du, Simon, din lille luder? Han voldtager mig. Hjælp, mand. Fordi jeg tænkte, der ville ske noget sjovt. Han voldtager mig. Fuck dig, Rasmus. Jeg voldtager dig om lidt. Fuck, det sker. Nu er jeg helt pumpet. Fuck, griner du af dit fucking luder? Fuck. Ej, ikke smadre døren, please. Det kommer til at kunne gå over os andre. Okay, det, kommer, det koster kun 3.000 kroner. Åh oh, nej. Alex er død. Hvad er det? Imagine Jones, hvis jeg siger, at jeg har været sådan noget i backwards. Har du trænet det? Hvad? Har du trænet det? Ja, det har han. Ja. Hvad fuck filmer du? Nej, jeg er ikke til kvær. Nej, han humper mig igen. Hvorfor åbner du og lukker døren, din lille fisseunge? Hvorfor er der gangmøde? Nå ja, Anton kommer aldrig til gangmøderne. Fuck gangmøderne. Jo, jo, jo. Gangmøde er bare lukdøren, der kommer myk. Anton! Ja, gang... Philippus, gangmødet var, at vi skal lukke døren om aftenen, for der kommer myk. Okay. Nej, bror mand. Nå, oh, okay. Lige er så stadig derude. Og der blev lige låst. Så må han ikke være udenfor, mand. Er han dum? Au! Mig og mine... Jeg kan ikke høre dig. Gå op og ned, hvis du vil gerne ind. Nej, han løber... Så bliver du bare derude. Han løber lige derude. Okay. Han prøver at lave reverse psychology, men jeg får klog til det der lort. Hvorfor griner du af din lille fisse-dreng? Nej, ikke noget. Jeg knipper din fisse-hul. Okay. Okay, skal jeg... Nej. Ej, ikke igen. Nej, Philippus, du kan knippe det der hul derude, hvis man kan. Nå, ja. Nej, fordi hvis jeg er for tyk til det, så kan han ikke. Nej, Mina... Er du for tyk til det? Er du sikker på det? Ja, jeg har målt. Mina er 4,5 centimeter rød. Og det der hul, det er sådan 3,2 centimeter. Så tror min tissemand... Bro, det er så flækket. Ja, hvad mener I? Krogen, den er da hyggelig. Fuck krogen, den lorte mig. Fuck krogen! Myg, fuck! Kom her, hvorfor gør du det ikke? Fordi jeg har det chill på krogen. Hvem spurgte det? Hold din kæft. Hvad? Hvad? Hvem spurgte, forstår du? Hvem spurgte, hold din kæft, din lille lukker fisse-dreng? Jeg voldtager. Forstår du? Jeg bliver voldtaget, forstår du? De kalder mig onkel, for jeg kan lide 8-årige børn. De kalder mig James Charles, for jeg er 27, og jeg kan lide at røre 16-årige. Er det ikke rigtigt egentlig? Eller nej, okay, eller... Nej, det er rigtigt. Ja, jeg så har hørt noget omkring det. Ja, han gjorde sådan her på en 16-årig. Han rørte mig. Nej, du behøver så ikke at sige det, din fucking luder. Jo, jeg skal have... Det er drama alert. Det gør så ondt, når du slår mig. Hvem spurgte det? Hvad? Philippus er egentlig bange for kamera. Han er kameraskyld. Spytter du på min telefon? Nej, jeg kan ikke spytte dig. Nej, jeg har ikke fake det på mig. Du sutter det tilbage, din fucking arbejde. Jamen stadig. Hold din kæft. Ej. Synes I, at Rasmus ligner Pyrus? Jeg synes, Rasmus ligner som en fucking idiot. Hvorfor? Jeg tror, at titlen passer godt. Jeg ved ikke. Nå. Kan I lige se den der hat? Nej, det er fandme. Du er ikke tilladt. Ej, det var ikke særlig sødt. Det var ikke særlig sødt. Det er en person, tak. Det er en på skolen. Hans onkels. Er det faktisk? Nej, det er der faktisk ikke. Er det ikke? Nej, jeg tror, det er Ibens. Er det Ibens? Onkel. Det er bare... Nej, jeg tror, det er min onkels. The uncle. Undskyld, hvis min onkel har godt. Undskyld, hvis din onkel har... Det gør din også for mig. Ja! Åh, jeg var 5 år! Åh,
din onkel kommer hjem klokken 5 om morgenen og knipper min røvhul. Ja, hvor er det gammelst mig? Det er altså fucking træls. Det er bare krogen. Så bare trist, at du også sidder og fucking tænker. Og Bertram, der bare ligger der døde. Jimmy, hvad filmer du? Fucking arm. Nej, nej, stop. Nej, please. Nej. Au! Så nej. Philip får så tøjet. Ikke. Så du tømmer? Jeg tror du blød. Skal du slå mig? Ja. Og jeg skal knalde dig. Ikke igen. Fuck af, Bert. Så tøj. Se, nu er vi... Ah, er du min pæk? Hallo, hallo, min pæk. Min pæk på mig var en bærende over. Det er ikke langt. Bertram synes det er sjovt. Det kan jeg ikke se. Jeg synes ikke det er så sjovt, hvad? Hvem scorer det? What the fuck? Det var sådan... Man begynder sådan endelig at tale tilbage til sin abuser, og siger han bare, hvem spurgte. Samle vejret op. Kan du se det der? Der er noget derude. Der er noget derude. Ikke igen. Igen? Hypnose. Jeg tror ikke, det er en lussekamp, desværre. Men det var stadig en kamp, ikke? Jo. Jeg skal nok vaske den, fordi jeg bare siger, at jeg har noget. Ja, det kan jeg godt. Skal du ikke have en kur i morgen, dog? Hvorfor fuck filmer du hende til nu? Fordi det er sjovt, jeg skal have minder. Minder om hvad? Minder om grov. Minder om dig. Jeg går med lunden. Ja, det kan jeg godt lide. Er du okay? Hun er ikke værd at huske. Ja. Jo, det vil jeg sige. Yes, yes, yes. Min kamp, den er sådan... What the fuck er min kamp? Den er her et eller andet sted. Åh, ja tak. Ah, ligger ikke der. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvor min... Jeg ved faktisk ikke, hvor min... Nå, den er her! Yes, here it is. Jamen. Har I flippet bordet igen? Nej, fuck nu af, mand! Jeg kunne høre det. Du filmer mig hele tiden. Vil du gerne have noget gummipapir? Her du går. Ja, det kan jeg godt. Nej, stop. Au, stop. Kan du vente om? Nej, det kan faktisk godt stop. Hvem spurgte det? No shit, det går ind. Det er en shahata. Ja, selvfølgelig. I know. Skal du prøve? Nej. Vil du gerne prøve den? Nej. Jeg kan godt prøve den på dig. Okay. Se, han sagde okay. Det skal jeg huske på. Nej, jeg tror lige, det er det er roomier udenfor i Kolden, ja, og ja, du er lige fucking en dårlig roommate, egentlig. Okay, du er fake. Du er falsk. Åh, det gjorde det der. Ja, okay. Det kan fucking være så der. Jeg får ikke engang skyld, gik jo sådan noget med det. Hvorfor ikke? Har du et problem med det? Så kom og slå. Hvad laver I? Jeg tror også, jeg siger godnat. Okay. En professionel kommentar fra i aften, det er... Lad være med at synes, at SL med pakker. Okay. Nej, associeret. Hvorfor siger du p-ordet? Er du racist? Du har dræbt Rasmus. Du har dræbt Rasmus. Lever jeg som min racist? Det gider jeg fandme ikke. Nej, du er jo formel. Tak. Men stadig. Så nu er jeg på hovedhøjde med Rasmus. Jeg har brugt dig hele min fucking liv, min fucking idiot. Ja. Men hvad? Det er ikke fordi landen... Det er ikke fordi landen, altså. Du kan ikke bare komme og tro, der er noget, altså. Jeg tror ikke, noget. Jeg ved, jeg er. Hey. Fair nok. Og forståeligt. Okay, nu skal jeg gå og sniffe røvhuller i min seng. Okay, god idé. Jo, hallo. PP. What the fuck, det var lidt homoseksuelt. Siger du? Nej, hey. Jeg tror, jeg tabte sæben med den der. Ja. Har du tabt sæben? Nej, ikke nu.
Eller det er noget tid siden. Sådan et par år siden, men... Kasker du min ryg? Kasker du min ryg? Det var ikke så rart. Hvem spurgte? Ud af din vej. Jeg var ude af din vej. Nå, men ja, godnat.